Hvad så derude? Det er en første video på den nye main-kanal. Det bliver min main-kanal. Kæft, der er dårligt lys. Lige der. Og vandhænden, den står og drypper. Men jeg har taget sådan noget sådan margarinepis. Sådan noget her. Så tænkte jeg på, at skulle vi hælde lidt salt. Lidt salt. Og så lidt peber. Og så, ja, jeg ved ikke om det er farligt, så alle børn derude, lad være med at gøre det her. Jeg er professionel til hvad jeg laver, for jeg er idiot. Ej. Ja. Måske burde jeg hente noget at drikke. Okay, jeg skal lige hente en booster, fordi jeg er bange for, at jeg kaster op. Jeg kan ikke lige smøre foran, så altså, det er ikke så godt det her. Ja! Nå. Ja. Ej, det dufter bare peber og salt. Nå. Skål det. Det smager ikke godt. Føj! Jeg håber, I vil tage godt imod min nye kanal. Føj! Der skal nok komme flere sådan noget her. Og der kommer også en video. Men føj, det her, det smagte da. Det er ikke særlig godt. Nå, I må hygge jer. Barrios, alayos, alamigos.